Ikke min eneste bror. Shit, så er du din eneste bror? Ja, det var måske en misklik. Er der noget, du gerne vil sige, Roman? I andre er mine søskende. Shit, er jeg ikke din søster, eller hvad? Jeg er lidt på bare bord. Men så har jeg haft en god dag. Stille og roligt. Snart weekend, bror. Det er det sgu da, mand. Glæder du til i morgen, hvor du skal fest, Mads? Ja, bror. Det bliver fucking fedt at blive båret rundt på FaceTime hele aftenen. Ja, Er det dig, der har den opgave? Skal jeg sådan en selfie-stik? Ja, virkelig. Så kan kongeorden altid være med. Eller rotteprinsen. Nu skal jeg ikke tage på tronen nu. Jeg er i gang med at bage drømmekage. Omkring. Drømmekage? Drømmekage. Det er drømmekage, mand. Det er det, jeg også kalder det. Nå, ja. Sidder bare ned. Er der nogen lejlighed til, at du bager en drømmekage, eller? Ja, jeg skal spise den hele selv. Jeg var det er sulten altså til aftensmad. Det er altså ikke helt dumt. Fuck, der kommer bare mange kampe tilmelder sig Ringsted Festival 2024, mand. Jeg ved bare ikke, det er aflyst næste år. Gratis. Ligesom din mor. Undskyld. Er min mor aflyst? Nå, jeg troede, du sagde gratis. For det er din mor i hvert fald. Nadine. Comebacket. Din mor koster 4 kroner. Jeg tror, hun heller ikke gratis, vel? Nemlig luder. Det er for, hun... Jeg kunne ikke kalde hende luder, fordi hun tog ikke penge for det, så sagde jeg, tag lige lidt. Så siger hun 4 kroner, og siger okay, luder. Jeg er meget spændt på at se, hvordan den her bliver, fordi jeg har ikke nogen vægt, så jeg måtte sådan, du ved, slå deciliter til gram conversions op på Google. Den her hvad? Sådan. Deciliter til gram conversion. Hvad Ja, drømmekage. fuck, det er drømmekage, mand. Hvad fuck snakker du om, mand? Jeg fyrer Drømmekage er sgu da noget af det fucking bedste. Det er den bedste det. kage, der Okay, det findes. er fucking klart, det der er på toppen, mand. Det er det bedste, mand. Hvad fuck snakker du om? Drømmekage er den bedste kage, der nogensinde er opfundet. Det var, okay, jeg kunne glemme, hvem der er opfundet. Okay. Det har drømmekage. Det har fucking Marie Nielsen Højgaard. Hvordan kan du lide drømmekage, så er du næsten ikke rigtig... Det der over på toppen, det var fucking klart. Er du bange for kokos og sådan noget? Ja, jeg hader kokos, jeg kan ikke lide kokos. Sjovt, når man tænker på, at du kommer fra en kokus. Syg! Jeg har været oppe i min mors kokus, mand. Bare rolig, jeg har dig. Bare rolig, jeg har dig. Bare rolig, jeg har dig. Rolig. Jeg har dig. Bare rolig. Jeg har dig. Bare rolig, jeg har dig. Bare rolig, du død. Har du mig? Where in the world are you? Hoops! What are you doing here? Shit, vi er tiny bolle. Det er rigtigt, jeg skal lige... Teeny tiny turner, burner, burner. Du skal lige holde din kæft. For jeg skal slukke dig fuldstændig ned. Sygt tak. Roman, Ja. gå lige ind under options, ikke? Gå Ja, ind under jeg audio, gør. og så gå helt ned i bunden. Og så står der voice chat activation, ikke? Never. Ja. Og never. Never. Aldrig. Er du her, Bakker? Ja, men jeg har jo siddet, altså, jeg først har fået at vide, at jeg skal lukke min røv, og så løber du bare og spørger, om jeg er her. Luk dit røv, mand. Ja. Jeg vil godt det. Haha, ja. Løb. Fucking. Jeg er et nyt menneske, okay? What the Jeg trykker hjerneskallen på dig, bros. Nej! Hvad var det der larmede der? En snegl. Hallo? Det er okay. Okay. Så hvis man lige bliver lidt frisky.
Bokke, jeg tror, vi skal den her vej her. For at få lidt fremdrift. Jeg hos dig. Så brutalt det her spil. Jeg har sådan lidt ondt af, når jeg dræber de her bladlus. Har du ondt af dem? De skriger. Bokker, nu er vi ikke længere bare mennesker. Nu er vi midtplaceret i det her hierarki. Looks like this thing hooks up with those lasers. Ja, det er den her vej her. Det er den her vej her. That worked properly. It seems like the machine Okay, needs er det et all speedrun, vi er pieces gang i to her? function. Maybe there's a way to fix them? Only one way to find out. Skål, det. What the fuck? Fucking... Åh! Bokker, Ja. Bokker. Ja. Hvad tænkte du på? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Hvorfor vil du svare sådan igen? Nej, jeg ved det ikke. Hvorfor vil du piske en stemning op på den måde der? Undskyld. Get up, Allie! Det var ikke. Kan du måske hjælpe mig? Jeg tror, jeg er blevet lad klogere. mig lige hjælpe dig op. Lad mig lige hjælpe dig op. Okay. Kom op med dig. Kom op. Men hvis det sker en gang til, ikke, Ja. så får du lov til at blive liggende. Jamen, undskyld. Kom op med dig. Ja. Put me in, coach. Tak, coach. Ah! Nej, hvad fuck laver jeg? Whoa. Jeg mistede min økse. Kan du komme tilbage? Min økse er herovre. Og der er sten. Fuck den anden. Har du taget min økse? Har du taget min økse? Nej. Har du taget den? Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Ja. Det er et advarselskast. Har du taget den? Nå, er der bøf? Er der bøf nu mellem gutterne her? Jamen altså, han redder ham, og så redder jeg ham ikke, og så vil han slå mig ihjel, så vil han ikke slå mig ihjel. Okay. Bokker, kom herover til mig, Jamen, hvis du har lyst. okay, så betænksom. How Ja, creative. jeg tænker bare på andre. Ja, det gør du. What? Wow. I've Oh. got you. Don't worry. Bare rolig, Burgle. Yay! Yay, vand! Vi har fået vand! Yay! Thanks for the helping hand. Vand! I am Burgle, Ja, du er så. science manager for this project. I am also a robot. Det kunne du godt have snydt mig. This must be very disorienting for you, but hopefully I can explain. Jamen så fortæl. For helvede. Bollefyren. Ja. Vi skal have en anden område. Og en anden en. Yep. Der er et andet laboratorium sådan sydøst herfra inde i hækken. Hvordan fanden ved du, hvad der er sydøst på det her? Se, det havde jeg regnet med, at du skulle regne ud. Jamen altså, nord er det ikke altid lige ud. Jo, men Ah. så alt er nord. Kan du ikke lige bevæge dig syd? Så det er nord. Hvis du bare finder om, at det skulle nord igen for det. Så skal du bare gå baglæns. Nå ja. Præcis.